Engang havde Josef en drøm, som han fortalte sine brødre, og de kom til at hade ham endnu mere. Han sagde til dem, nu skal jeg høre, hvad jeg har drømt. Jeg var ved at binde næ ude på marken. Mit næ rejste sig og blev stående, mens jeres næ slog krins om mit næ og bøjede sig på det. Da sagde brødrene til ham, skal du måske være konge og herske over os? Og de havde ham endnu mere på grund af de drømme. Han fortalte dem. Så havde han igen en drøm, som han fortalte sin brødre. Han sagde, nu har jeg igen haft en drøm. Jeg så solen, månen og 11 stjerner bøje sig for mig. Han fortalte sin far og sin brødre dem. Skældte hans far ham ud og sagde til ham, hvad er det for en drøm, du har haft? Skulle jeg og din mor og dine brødre virkelig komme til at bøje sig for dig? Hans brødre blev skinsyge på ham. Skinsyge, det er jalousi, tror jeg, betyder. Hans brødre blev skinsyge på ham, mens hans far glemte ikke drømmen. En gang var hans brødre taget ud for at vogte deres fars form ved Sikken. Israel sagde til Josef, dine brødre vogter form ved Sikken. Nu vil jeg sende dig til dem. Han svarede, ja far. Så sagde han, tag afsted og se, hvordan dine brødre har det, og hvordan det går med forne. Bring mig så besked tilbage. Så sendte han ham afsted fra Hebrons dag, og han kom til Sikken. Da han flakkede om på marken, mødte han en mand, som spurgte ham, hvad leder du efter? Han svarede, jeg leder efter mine brødre. Fortæl mig, hvor de vogter for. Så sagde manden, de er taget herfra. Jeg hørte dem sige, at de ville til Dotan. Så gik Josef efter sine brødre og fandt dem i Dotan. Da de så ham i de fjerne, og før han nåede hen til dem, lagde de planer om at dræbe ham. De sagde til hinanden, der kommer den drømmemester. Lad os slå ham ihjel og kaste ham i en af cisterne og sige, at et rovdyr har ædt ham. Lad os så se, hvad der kommer ud af hans drømme. Da Ruben hørte det, ville han redde ham fra dem og sagde, lad os ikke slå ham ihjel. I må ikke udgyde blod, sagde Ruben til dem. Kast ham i cisternen her på marken, men ikke læg hånd på ham. Han ville nemlig redde ham fra dem og bringe ham tilbage til faderen. Da Josef kom hen til sine brødre, rev de kjortlen af ham, den lange ærmekjortel. Så tog de ham og kastede ham i cisternen. Den var tom. Der var ikke vand i den. Så satte de sig ned og spiste. Da de så op, fik de øje på en ismaelitisk karavane, der kom på Gilead. Kamelerne var læsset med trækagantgummi, storaksbalsom og ladanumharpix, som de skulle ned til Egypterne, og det er sådan en handelskabane. Jeg gider ikke at søge på alle de ord, man kan sikkert godt finde et eller andet på Wikipedia. Jeg er rigeligt åben her, jeg skal læse. Så jeg fandt det der bedillium og sådan noget harpik snask. Jeg fandt det sohamsten. Det var så en sten, den midterste sten nede på syvende række på sådan en præstet brystplade. Det har jeg skrevet ned og lukket. Der kom satte sig ned og spiste. Da Josef kom hen til sine brødre, rev de kjorten af ham, den lange ærmekjortel, så tog de ham og kastede ham i cisternen. Den var tom. Der var ikke vand i den. Så satte de sig ned og spiste.
Da de så op, fik de øje på en ismaelitisk karavane, der kom fra Gilead. Kamelerne var læsset med trakakangummi, storax balsam og latanum harpix, som blev skudt ned til Egypten med. Da sagde Juda til sine brødre, hvilken fordel har vi at slå vores bror ihjel og skjule drabet? Kom, lad os sælge ham til ismaelitterne. Vi vil ikke lægge hånd på ham. Han er jo vores kødelige bror. Det gik brødrene med til. Nå, det var simpelthen sådan, han havnede i Egypten. Og der var sådan noget med, at de skulle være slaver 400 år i Egypten, og så Moses fører dem ud. Og det kommer vi frem til. Altså, så godt husker jeg det altså ikke. Så det er Abraham og Abrahams søn Isak. Jakob, Abraham, også Abraham, Isak, Jakob og så Josef nu. Josef bliver så solgt, brødren sælger ham til sådan en handelskaravane, der skal til Egypten. Nogle af de midjaitiske handelsmænd kom forbi, de trak Josef op af cisternen og solgte ham for 20 sekel til ismaelitterne, som tog ham med til Egypten. Da Ruben vendte tilbage til cisternen og så, at Josef ikke var der, flængede han sine klæder og gik tilbage og sagde til sine brødre, drengen er der ikke, hvad skal jeg dog gøre? Så tog de Josef kjorten, slagtede en gedebuk og dryppede kjorten i blodet. De sendte den lange ærmekjortel hjem til deres far med den besked. Vi har fundet denne her, se nøje efter, om det ikke er din søns kjortel. Han genkendte den og udbrød, det er min søns kjortel, et rovdyr har et ham. Josef er blevet sønderrevet. Så flængede Jakob sine klæder og lagde sæk om lænderne, og han sørg over sin søn i lang tid. Alle hans sønner og døtre kom for at trøste ham, men han ville ikke lade sig trøste og sagde, i sorg vil jeg gå ned i dødsriget til min søn, og hans far græd over ham. Midjanitterne solgte ham i Egypten til Faros hofmand Potifar, chefen for livvagten, så Josef han kom til Egypten på den måde. Faro, det er en ligesom konge, ligesom Tugamon og Kleopatra. Det er en faro, det er sådan en egyptisk kejserkonge. Potifar, chefen for livvagten. Så 38. Så Josef, det er så Abrahams søn Isak, født op. Jakob, som så skiftede navnet til Israel, og så hans søn Josef, jeg kan så ikke huske, hvad Josefs mor hed, så jo, det var så Rakel, Lea og Rakel, mon ikke Josef er søn af den, han holdt mest af, af Rakel. Rakel døde, jeg ved ikke om Rakel døde, mens hun fødte, jeg tror ikke det var den. Det må vi finde ud af en anden gang, hvor Josefs mor er. Jeg tror, det er hende der, Rakel der. På den tid forlod Juda sine brødre. Altså, nu kan jeg ikke lige huske, hvem Juda er. Jeg tror, det er en af Josefs sønner der. På den tid forlod Juda sine brødre og tog ind hos sin mand i Abdullam, der hed Hira. Der så han en datter af Kananæer, der hed Shuham, og hende giftede han sig med. Han gik ind til hende, og hun blev gravid og fødte en søn, som hun kaldte Er. Hun blev gravid igen og fødte en søn, som hun kaldte Ornan. Og jeg tror simpelthen, at Ornani blev opkaldt efter Ornan, fordi hun godt lide at tilfredsstille sig selv. Og så blev det så opkaldt efter ham, som på det. Det blev hedder Ornani, efter Ornan her.
Hun blev gravid igen og fødte en søn, som hun kaldte Ornan. Hun fødte endnu en søn, som hun kaldte Sela. Det var altså ligesom Sodoma, så det er Sodomi, og så Ornan, det er Ornani. Hun fødte endnu en søn, som hun kaldte Sela. Det var i Kesib, hun fødte ham. Juda tog en kone. Juda tog en kone til sin førstefødte søn. Juda tog en kone til sin første søn. Hun hed Tamar. Men Judas førstefødte søn vagte herrens mishag, så herren lå ham død. Så sagde Juda til Ornan: Gå ind til din brors kone og udfør din svorpligt, så du kan skaffe din bror afkom. Men Ornan vidste, at det afkom ikke ville blive regnet for hans. Så hver gang han gik ind til sin brors kone, lod han sin sæd gå til spilde på jorden for ikke at skaffe sin bror afkom. Det siger man, så han tappede sig selv. Han tappede sig selv for sæd med håndkraft. Og der er simpelthen på ærne bekendte onanik. Det han gjorde var ondt i herrens øjne, så herren lod ham også dø. Da sagde Juda til sin svigerdatter Tamar: Nu må du sidde enke i din fars hus, til min søn Sela blev voksen. Han var bange for, at også Sela skulle dø, ligesom brødrene. Så tog Tamar hjem og boede i sin fars hus. Lang tid efter døde Judas kone, Shuas datter. Da Juda var kommet over hendes død, tog han sammen med sin ven Hira fra Adullam til forklipning i Timna. Nu fik Tamra, altså jeg er svært nok ved at læse det, jeg er svært ved at følge med, fordi om det så Hira fra Adullam skal til forklipning i Timna. Ja, altså jeg er travlt nok bare med at læse det, hvad der står. Så jeg kan ikke huske det, fordi jeg skal også læse det højt. Jeg skal også hele tiden flytte teksten også. Nu er klokken 11 aften. Lang tid efter. Yes, vil du være, jeg kan også lige tage en lille pause.